Hej alle sammen. Jeg er Victoria, og i dag vil jeg vise jer lidt om, hvordan forbereder jeg mine videoer. Jeg starter med at tage mine ting til siderne, og så finder jeg ud af, hvad jeg skal lave. Jeg vil lave det her sæt. I får det at se, inden dagen er omme. Inden midnat er den her lagt ud. Det lover jeg. Hvis jeg ikke har lagt ud af den, så laver jeg en ekstra video i den her uge. Så jeg kommer til at have travlt, hvis jeg er. Men ja. Yeah. I skal være klar på, at den kommer ud. Og den her kommer også lige ud lige om lidt, fordi jeg er i gang med at optage den nu, hvis jeg kunne rende det ud. Jeg har ikke særlig meget lys herinde. Jeg har et vindue, og så har jeg en lampe tændt. Min almindelige lampe, den er ikke tændt. Det er min lyskæde heller ikke min lavalampe. Jeg har et rigtig rodet værelse, og det ved jeg godt. Den der lampe, den er heller ikke tændt. Ja, det der, det skal jeg ikke kigge på. Det er ingenting. Ja. Yeah. Min skal være klar på, at den her kommer ud. Og jeg bare lige, vi købte, hvad det hedder. Den her, den koster 50 kroner. Så ja, den koster faktisk ikke så meget. I skal være klar. Lå mig ikke klar. Og smid et like, hvis jeg ikke gerne vil se den. Det skal jeg huske. Hej!